skal man ikke. Er det ikke som om, det er svært, at det gør mig slankere? Så har vi vores dronning, Elisabeth dronning, hendes majestæt, titulerer så også deres og deres majestæt. Og den unge dame, dømt på udseende, og vi skal nok lade øve med at forholde os til, at der er en, der er faldet lidt ned der, fordi det er næsten svært andet i det vejr her. Og så er det selvfølgelig indhold, og det kirsebær, der nu er inde. Jeg tror ikke, der er mere, jeg vil sige nu. Kagerne får på 1 fra 1 til 5. Og de tre af de seks kager, som opnår flest point, de kommer med videre op på tårnet, hvor vi kl. 13.00 udpeger den endelige vinder. Så lad os komme i gang. Hvor har vi Else? Hun kommer der. Else er vores lokale. Udskærer. Kage nummer 1, som er den første, vi smager på. Det er den, vi får her. Den er lavet af Kirsten, står der. Norrup. Møllekærsvej 10, her i Kattemille. Og indholdet i den er meget, men hvis jeg sådan lige skal tage lidt ud af det, så er der kirsebær syltetøj. Og jeg siger, at I blomster ved at sige, au, hvor er det spændende! Det smager lidt mere kirsebær. Ja. Og hvad siger dronningen? Ja, jeg er stort set inde med bær, men en lækker kage. En lækker kage, ja. Og så ministeren, hvad siger du til den, Niels Peter? Ja, du kan ikke sige noget, men du er selv ikke færdig med at tykke. Nej, jeg er noget, der kan lukke munden. Husk nu, der er fem kager nu, ikke? Ja. Altså, den starter lidt med at sidde fast op i gaden. Nu har jeg fået den sammen med min proteseløse igen. Den er lidt tør i det. Den er lidt manglende kirsebær udtryk. Okay. Den vil passe godt til byrådet. Lidt tør i den. Man skal høre meget om. Godt. Er vi nået så langt, at vi kan begynde at give den lidt point? Så starter vi med eksperten. Og som jeg sagde, så er det fra 1 til 5 point. Jamen, overordnet til dig, så er jeg nede på 2. Og det, der trækker ned, det er, at den er lidt tør i det. Og så smager den ganske enkelt på lidt af kirsebær. Ja. 2 point. Og dronningen siger? Jeg vil gerne give det 3 point. Og vil du fordi, begrunde det? Ja, jeg synes, den smager godt, og man kan godt smage kirsebærne. Fint. På den kirsebær siger Henrik, at dronningen siger, at man kan godt smage kirsebær. Det er dejligt. Lidt for lidt kirsebærsmag, og jeg støtter majestæten og giver 3. Ja. Ja, okay, nummer 2. Den er lavet af Marianne Borg. Er det korrekt, Marianne Borg? Ja. Spørg. Er hun til stede? Nå, det er så fint. Ja, det er lige meget. Men det er en kartoffelmasseri med kirsebær. Nu har vi lige... Så nok er det største flest, som sidste.
han på lidt mere. Nej, han synes, det er godt. Og kartoffelmasserinen, det siger sig selv. Der er kartofler i, der er noget marcipan i, der er noget mandelmel, noget formelis selvfølgelig. Pudselig nok også et bagepulver, æg, og så et glas amarena. Det lyder lækkert, gør det ikke der? Ja. Og hvad siger Niels Peter, hvad siger ministeren? Ja. Flot pyntet. Jeg kan se, du sveder lidt. Skal jeg tørre din næse af? 43 grader op under 18. Og hvad med det så ikke være deroppe, hva'? Ja, ja, jeg må høre det. Ja. Den er flot pyntet. Flot pyntet, ja. Udmærket konsistens. Lidt tør i det. Jeg savner også lidt mere tydelig kirsebærsmag. Du savner også lidt mere? Ja, og især her under festivalen. Ja? Ja, det gør jeg. Og hvad siger Henrik? Jeg siger, det er en fantastisk kage. Jeg synes, det er en fantastisk kage, og jeg synes, det er frækt at bruge kartoffel. Det giver noget svampighed. Men jeg savner noget kirsebær. Ja. Men den er flot. Rigtig, rigtig flot. Okay. Ja. Super. Og så tænker jeg lige, hvis vi får lov at spise færdigt, så tænker jeg lige, hvis jeg lige skulle høre dig, hvad for en synes du, skal vinde? Bedømt på udseende, ja. Hvad kan jeg nok sige, den der? Okay, der er lang vej igen jo. Ja. Vi får se. Kan vi starte med lidt point, og vi starter med dronningen? Hvad siger deres majestæt til den her? Den vil jeg også gerne give 3 point. Den vil du også gerne give 3 point, ja. Og ministeren? Det samme. 3 point fra ministeren også, ja. Og så den faglige kundskab. Ikke fordi jeg synes, at det er også lige faglige, men alligevel. Tak, tak. Hvis det nu bare havde en almindelig kage over, så havde jeg givet den 5. Men den smager simpelthen for lidt af kirsebær. Så jeg ligger også på en 3. Okay. Det vil sige 3 point også her. Tak til jer. Så må I godt tage stafet videre. Kage nummer 3 er en. Kan I høre noget? Kage nummer 3, det er en kirsebær hyldeblomstkage. Det synes jeg godt nok lyder spændende. Ja? Og den er lavet af en lille ølsmager, som egentlig er fra Kerteminde, men nu bor i Middelfart, har hun skrevet her. Den har også en lille drenge sendt her. Hvem synes du, der skal vinde? Han synes ikke, der var nogen af dem, der skulle vinde. Sådan lød det. Han kan smage det faktisk. Og inden I, eller mens I sætter tæerne i, så kan jeg så også fortælle lidt om, hvad der er i den her. Den er en løde marinksbund. Der er noget hvid chokomus med kirsebær. Og der er også hjemmelavet syltetøj af vilde kirsebær. Så er der noget hyldeblomstmusik, pynt af muskugler og marans, kirsebær og kirsebær kaviar. Jeg synes, at I sådan står og synes. Hvad siger ministeren til det? Vi venter med ministeren, så han kan med at tykke i munden. Det bliver ikke færdigt i dag, så vi tager ham med det samme. Siger bare, det er satan med guf. Det lyder godt. Den er virkelig lækker. God konsistens og dejlig smag og lækker. Mm. Og så Henrik. Nu ringer det lidt af kirsebær. Nu ringer det lidt af kirsebær. Okay. Mm. Det er godt at høre. Ja.
Skal I have en hvid mænd, I kan give lidt point? Ja, spis lige, nu er I jo sådan. Og husk jo stadigvæk, der er tre kære endnu. Vi vil gerne have et stykke mere. Vi vil gerne have et stykke mere, ja. Undskyld, hvad er vejermester? Hvor mange svende har de i deres brød? Fjort stykker, hvad der er plads til. Nu blev løftet op, så de bagerste op kunne se, så gjorde det ikke noget. Nej. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Du kunne også have kommet lidt tidligere, så kunne du nå at se det. Til gengæld er du så høj, så det er da en fordel for dig. Godt. Er vi klar til lidt point? Så starter vi med bagermesteren denne gang. Han har spist op. Det er en god tegn. Hvad siger vi, Henrik? Ja, vi ligger på en 4. Vi ligger på en 4, ja. Med pil op. 4 pil op, det tror jeg ikke, der er noget. Men skriv det rigtigt, hvis vi kommer i tvivl, ikke? Det er fuldstændig enig med bæren. Det er 4 med en pil op. Stor pil op. Ja, det bekymrer dig over, at dronningen hele tiden er enig med bæren. Men det er ikke, hvor jamen, det er fordi dronningen på bæren bor til leje med bæren. Det er fantastisk, fordi der er så mange forskellige smagsindgående dyr i den. Og jeg giver blank 4 point. Blank 4. Godt. Jamen det var kage nummer 3, som var fra Annette Høgenslager. Er Annette til stede her nu? Ja, jeg sidder her. Annette, så vil jeg godt lige snakke med dig bag. Her ramler den svind. Det er fast job i Paris. Ja, så skal du altså også kunne lave romkugler og pølsebrød. Eller pølsehorn. Det er simpelthen nødvendigt. Kage nummer 4. Den er så tung, så vi kan ikke løfte den op, så folk har set den. Men den ser sådan hævet. Han står derinde, for at se. Ja, den er rigtig. Den er lavet af Tone Carlsen. Og det er en kirsebær. Træs tærte. Kirsebær træs tærte. Træs tærte. Jeg skal bare fortælle dig, hvad der er i. Ja. Ja. Og mens vi læser, så kan vi lige spørge lidt. Hvad er det bedste ved at være til kirsebærfestivalen? Kirsebæren. Ja. Ja, kirsebæren er en glad mennesker. Er I enige i det? Ja. Det lyder godt. Den er lidt kompliceret. Ja, den er kompliceret, men vi tager det, som det kommer. Udseende, der må I jo bedømme ud fra, hvordan den ser ud, inden der blev skåret i den. Ja, ja. Det er også som Tone, som har lavet kagen, er hun også til stede her i dag? Ja, er det dig, der har bagt den? Nej, det er det. Ja, det er det. Så flot ud. Jeg har fundet træet. Vi har i kirsebærtræstaten, der er noget mørdej med mazarin og kirsebær. Noget mørdej? Mørdej, sagde jeg også. Ja. Kagecreme med hjemmelavet kirsebærmarmelade, kirsebærmus, hvid chokolade, ganache med lag kirsebærmarmelade indeni, og så er der et strejf af estragon. Ja, det er en talfejl hurtigt. Det er hurtigt, hva'? Chokoladebånd og kirsebær og hvid chokolade som topping og skovsyre. Så det er sådan lidt blandet og spændende. Vi startede her med Henrik, og lad mig høre, hvad siger du til Henrik? Det er lidt fræk med den der estragon, eller hvad det var nu, ikke? En enkelt talfejl, så bliver det måske repareret resten af livet. Det eneste, der ikke er helt som det skal være, det er, at møredrejen er blevet lidt for tyk. Okay.
Og hvad siger dronningen? Jeg synes, den har en rigtig god smag af kirsebær, og jeg synes også, det er lidt sjovt med det der estragon. Ja. Og sjovt nok er jeg enig med bæren igen, at mørdagen er måske lige tyst nok, men det smager godt. Nej, lige sat din husvej ned, eller hvad? Jeg vil også give de to andre ret i, at mørte er en anden lidt kraftig mølle. For det er den også på mig, nemlig skal jeg sige. Så jeg har et vist tilhørsforhold til den allerede. Det er spændende smagsingredienser. Lidt vel sød, synes jeg. Men et plus for kirsebærsmagen. Ja. Og nu hørte jeg jo meget, hvad siger du til de kyndige herres kommentarer? Lige før, der er så mange, jeg er ikke, hvad de hedder, de der programmer, der er på TV, hvor man kan lave både det ene og det andet. Der skal du så overveje, at du skal være med. Skal vi have nogle point? Nu starter vi med dronningen, ja. Denne gang, ikke? Jo. Hun er lige virkelig af med. Jeg ved ikke, om det er en husleje, det må vi jo så se. Fri husleje. Så kan vi bruge alle steder. Hvad siger dronningen? Hvad er den værd? Den er i hvert fald 4-tal værd. Helt sikkert. Ja, 4-tal, ja. 4 point på dronningen. Nu er det jo så spændende, hvad Henrik siger, ikke? Ja, det er ikke med dronningen. Ja! Og så tager vi lige, hvad skal jeg sige ministeren? Ja, altså, det er noget værd om, at jeg tog. Jeg må indrømme, den er for sød for mig og for hård i mørdagen. Jeg er desværre på en 3'er. På en 3'er? Ja. Fint. Super. Er I ved at være med det? Nej. Så går vi til kage nummer 5. Og imens, at den der rækker til, det er faktisk Rikke, der rækker den til. Har alle set den? Også lidt bag, det er godt. Ser også vældig flot ud, det synes jeg, at vi alle sammen gør. Det synes jeg, at Du sagde, at de ser godt ud. Ja, det er okay. Okay, den her er bagt af Mona Hansen, som er lokal her fra Rønkeby. Og kagen hedder, og det er godt, I ser ved, Prinsessens Lyst. Jeg så lige hører, hvor Lone er. Hvor står de der? Så kan vi jo starte med lige at spørge dig. Er det et navn, du selv har fundet på, eller? Du har fået det hjælp. Ikke af vores dronning, vel? Nej. Så der er ikke noget nepotisme eller andet? Ja. Hvad var det? Nå, okay. Til at finde på navnet, eller? Nå, okay, jeg hører lige, det er vores lokale Svend Nordrup, som måske også er her, ellers er han i hvert fald oppe på scenen, som har været med til at finde på navnet. Det er godt, den ikke hedder Dronningens Lyst. Og tænker jeg, at vi har fået nogle flere point. Nå, i den har vi noget, det er en chokoladebund med lakrids, kirsebær cheesecake mus i midten, toppen med flødeskum, og så er der en mellemlag af astisgelé og friske kirsebær. Jeg synes, jeg kan høre på publikum, at den lyder lækker. Også den lyder lækker. Det var lidt svært, jeg tror, jeg har fået det med på alle, men ellers har jeg noget af det her. Nå, vi må nok lige have den chili med, ja. Tænker jeg. Kan du ikke bare levere lidt af det? Jo, der er lidt chili. Du har fået, har du fået chili? Og Henrik har også fået chili, så det er... Nej, nej. Alt er, som det skal være. Skal vi starte med Henrik denne gang lige at høre, hvad synes du, Henrik? Det er en god kage. Ja.
til vedkommende, der har bagt den næste gang, så lige skrue oven 5 grader ned. Ja. Så bliver bunden helt perfekt. Ja. Men smager op. Okay. 5 grader ned, det husker du. Brænden på 200, eller? Det er altid det, jeg sætter med. Ja, det er sådan, ja. Den smager rigtig godt, og ja, nu ved jeg ikke, om ovnen skal sættes ned i grader, men bunden er god, virkelig karamelliseret. Ja. Sådan den der stærke kirsebærsmag, den kan jeg ikke rigtig finde, men det er en super, super, super lækker kage. Mm. Dejligt. Og ministeren? Ja, altså, den minder jo lidt om trefarvet is. der er lidt spændende smag i den. Lidt sød, men udpræget er det, at jeg savner noget mere kirsebær gennem savskraft. Ja. Godt. Skal vi gå til pointene? Så starter vi med ministeren denne gang. Det blev også et tretal. Det blev også et tretal, ja. Skal vi sige det i kor? Ja. Ja, jeg ved ikke, om vi er enige, så det er meget spændende. Okay, ja, så kommer I frem. 3? Aldrig før har vi været så uenige. Nej. Honning sagde 4. Honning sagde 4, og Henrik sagde 3. Og ministeren sagde 3. Nu er der en flue, der er ved at spise din mave. Ja, det er sikkert, det er det. Der er langt vej ind, jo. Det er okay, nummer 5. Så har vi... Den sidste kage, eller den sjette kage. Jeg kan forstå, at der er nogen, der er ved at rotte sig sammen her, hva'? Og den ser godt nok flot ud også. Den er meget flot. Dekoreret med raffel. Og jeg skal lige høre, den er lavet af Nana Barkholt fra Provence. Og er Nana til stede? Det er simpelthen dig. Så skal jeg lige høre allerførst. Vaflerne, er de fra vores lokale vaffelhus? Ja, naturligvis. Det var godt. Det er som Janne, du glæder det, jeg er sikker på. Det var godt. Det er en blondiekage. Ja. Hvad betyder det? Jeg spørger lige. Hvad siger du til det? Jamen, det er selve kagen, ligesom hver dag. Det er en blondie. Det er selve kagen. Jeg tror ikke, du behøver at skære i vaflen, fordi jeg er sikker på, at også der bor i kagen. Vi kender den vaflen. I hvert fald i år. Jeg ved ikke, om I har været forbi vores lokale vaflhus. Er der nogen af jer, der har været der? Ja. Jeg var bange for, at der er lukket på grund af Elstad, men at han siger, at han holder lukket resten af sommeren. Jeg har lige fået et kys af dronningen. Vil I se det? Yeah. Det skal være lyserødt, jo. Ja. Super, super. Godt. Ja, det er som sagt en blondiekage. Og det er en blondiekage med kirsebær. Der er kirsebærmus på toppen. Og så er den pyntet med macaroons, kirsebær og kyskager med lime. Ah, macaroons med lime gans. Er det korrekt? Spændende. Den ligner den, jeg lavede i går. Det er nok ikke lige det, jeg har hjemme at sige. Nå, skal vi have det kommentarer? Vi starter med Henrik dengang. Så tager vi dronningen. Lækker kage. Jeg synes, bunden den er sådan lidt tyk i det, men det smager godt. Altså, det er elsket kage, det lille smager godt. Vi kan ikke se på dig, du elsker kage. Nej, vi kan ikke se det på dig, du elsker kage, men det er dejligt at høre det på det, ja. Hvad siger Henrik? God kage? Bunden er lidt tyk for os til musen. Ja. Men det smager godt. Smager godt. Ja. Og ministeren? Det samme som Henrik. Naturligvis. Ja, nej, hold. Du vil have et par på ørerne. Lidt for meget bundsteg. Man siger altid, at en bil skal have et godt bundsteg. Her er det måske lidt for meget bundsteg. Lidt for meget bundsteg. Og jeg vil give dem 3 point. Du giver dem 3 point, ja. Hvad siger du? Ja, men jeg holder mig til 4. Du holder dig til 4, ja.
Og Henrik? Ja, men, nej, jeg behøver ikke sige det, der sikkert også spiser. Men det er jo... Jeg vil så næsten ikke sige det, men tretal. Et tretal, ja. Så er jeg orden. Godt. Så kom vi jo nogenlunde til vejs ende. Og når vi lige får regnet sammen, så vil vi fortælle... Ja. Eller også så skulle vi tage fire med i finalen. Ja, det synes jeg. Er det meget? Ja. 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 Chefen har noteret, at vi skal nøjes med tre, så vi skal lige finde ud af, hvad har vi, siger du? Vi har nummer 5 og nummer 6. Ja, vi tager lige dem, som er med. Kage nummer 3. Det er den her, og kage nummer 3, den var lavet af, det ved jeg lige skulle finde. Kage nummer 3, den er det yndeste her, og jeg mener, hun er her, ikke også? Ja, godt. Og så har vi kage nummer 4, det var Tone Carlsen. Ja, du er simpelthen her. Du er også med, Tone. Så har vi nummer 5 og nummer 6, som ligesom skal vælge, hvad det er. Nummer 5 og nummer 6, skal jeg lige fortælle, hvad der var i den? Nummer 5, eller nummer 6, det er blondikagen jo. Det dufter bare, kan jeg vel. Og hvad var den anden, Rikke? Det er nummer 5. I tager 5'eren, okay. Og nummer 5, den er lavet af? Det er Lone Hansen. Er der nogen også til stede? Det er dig. Det er 5'eren, ja. Så de tre finalekager, det er nummer... Kage nummer 5. Og nummer 3 og nummer 4. 3, 4 og 5. De tre kager tager vi nu med op på torvet, hvor vi her kl. 13 vil vælge den endelige vinder. Og der håber jeg selvfølgelig, at I ser jer alle sammen op igen. Der er lidt mere varmt deroppe, tænk at hvis solen er på. Faktisk mere behageligt at være herinde, men sådan er det. Tak til alle jer, der har bragt kager. Det er muligt nu at smage på de tre, som ikke går videre. Og det vil, tænker jeg, Else og hendes personale Lone her tage sig af. Tak til jer alle sammen, og håber at se jer også i løbet af festivalen, men også til næste år, hvor vi selvfølgelig har en ny kagekonkurrence. Tak for nu. Ja, det er godt nok meget sommer. Med blomster. Ja, så er vi ved at være klar. Finalen i årets kage, kirsebærkagekonkurrence. Og så I kan se, så er det tre meget spændende kager, vi har som finalevindere til at hjælpe os med at smage, ikke mindst, men også vurdere, har vi tre meget kompetente. Vi har vores lokale bagermester fra Langgades Bageri, Henrik Bensen, som står her til venstre. Så har vi den ærede majestat, vores kirsebærdronning, som hedder Helle Hassing. Og sidst men ikke mindst, så har vi vores nykårede kirsebærminister, Niels Peter Holm. Kagerne bliver bedømt ud fra tre kriterier. Det er selvfølgelig smagen, det er udseendet, og så er det selvfølgelig, hvad er der af kirsebær i den. Til at hjælpe os har vi en lille nummerpige. Det er Rikke Mohr, som står herovre til venstre, og hun vil højtidligt sørge for at få givet de rigtige point. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal bede jer tre om at gå i krig, og så starte på kage nummer 3. Og kage nummer 3, det er en kirsebær-hyldeblomstkage. Og mens de smager, vil jeg fortælle lidt om, hvad der er i kagen. Det er blandt andet hvid chokomus med kirsebær. Vi har noget hjemmelavet syltetøj af vilde kirsebær. Pynt af muskubler,
marengs, kirsebær og kirsebær kaviar. Det lyder godt nok spændende. Og lad mig høre, hvad siger ministeren til den kage? Det er sandelig guf. Jeg tror lige, jeg lader den gå rundt et øjeblik. Det er en dejlig kage. Lækkert med marengsbund. Dejligt cremet indeni. Jeg savner noget fondant. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg har været tvunget til at se så mange af de her kageudsendelser på fjernsynet. De snakker ikke om andet. Så jeg savner det. Godt. Ja, ja. Så siger vi, hvad siger dronningen? Kom du bare lidt længere frem, deres majestæt. Hvad siger de til det? Jeg synes, det smager utrolig lækkert. Den har en god blød konsistens, og den smager af kirsebær, og den er i det hele taget super lækker. Dejligt at høre. Og så har vi den faglige ekspert, som jo Henrik. Hvad siger du til den, Henrik? Det er en fantastisk kage. Det er en kage, der både er til glæde og gavn. En kage, der både til glæde og gavn. Det tror jeg vil glæde Annette Ønslæger, som er hende, der har lavet den kage. Skal vi se, om vi kan få lidt point på den også? Hvad siger? Nu tager vi ministeren først. Og han er svær at komme i tale i øjeblikket, fordi han spiser konstant. Det er fordi marengsen sætter fast op i ganen. Den skal i hvert fald have 4 point ud af 5 mulige. Den får 4 point ud af 5 mulige. Og hvad siger deres majestæt? Helt klart et femtal. Oha, der var vi helt op på et femtal. Det får lige en hånd. Skal vi ikke have det? Nu bliver det spændende, ja. Og hvad siger... Ja, nu ved jeg ikke, om der var nogen af jer, der var nede og se, at vi havde voteringen. Men der var dronningen og bageren ufattelig enige. Og historien går egentlig på, at dronningen bor til leje med Henrik. Og de har diskuteret huslejen lidt undervejs, så de blev ved med at give de samme point. Og ja, så nu er jeg spændt på, hvad bageren siger. Det laver vi ikke om på. Det er femtal herfra. Det er ren nepotisme, det her. Godt. Det var den første kage. Og den næste, vi skal smage, eller de skal smage, det er en kirsebær-træs-tærte. Det lyder meget spændende. Jeg kan se på ministerens øjne, han kan næsten ikke vente. Står og kribler for at komme i gang. Og imens de smager på den, så kan jeg fortælle lidt om, hvad der er i den. Det er noget mørdej med mazarin og kirsebær, kagecreme med hjemmelavet kirsebærmarmelade, kirsebærmus, hvid chokolade, ganache med et lag kirsebærmarmelade, tænker jeg, med strejf af estragon. Så er det en chokoladebund og kirsebær, hvid chokolade med en top af topping og skovsyre. Synes I ser lidt mætte ud? Er det bare mig der, eller hvordan? Jeg skal have nye briller, det er rigtigt. Har vi en optiker? Ja, har vi nok. Hvad siger Henrik til den? Den er også rigtig god. Det eneste lille minus, det er, at mørdejen er en lille bitte smule for tyk. Men smager fantastisk af kirsebær, så det bliver et firtal. Vi tager lige point. Vi venter lidt med pointet. Vi skal lige... kan jo være, hvis du tager en bide mere, du bliver... Ja, ikke går ned jo. Det kan du ikke tillade dig nu. Jeg vil sige, at den er lidt tyk i bunden, ligesom ministeren. Men den smager utrolig dejligt, og ellers også er den lige så lækker som ministeren. Skal den have et point? Nej, det venter vi lige lidt med. Nu er det spændende. Men igen, som I kan se, ministeren, han tykker og tykker. Han bliver aldrig færdig. Og lige nu tænker han også, tænker jeg. Hvad siger du, Niels Peter?
Jeg troede ellers, det her skærf gjorde mig slankere. Nu du siger optiker, så har jeg hjulpet optikeren op med et nyt slogan til vinduet. Jeg siger, at du skal bare skrive, kan de ikke finde, hvad de søger? Kan vi måske hjælpe? Men den er jo ikke nogen, der fatter. Det er en flot kage. Et flot udseende. Flot arrangeret. Som bagermesteren lidt for kraftig i bunden. Men jeg glæder mig over en god kirsebær-gennemtrængningssmag. Ja. Og så kommer vi lige til pointen, og vi må så hellere starte med Henrik og høre, om han har lavet om. Jeg vil godt lige rette ministeren. Jeg er ikke kun kraftig i bunden. Men jeg bliver ved firtallet. Et flot firtal, ja. Og dronningen, hvad siger de? Det er ingen overraskelse, men jeg er fuldstændig enig med bæren. Et firtal. Jeg tror, det er fri husleje efterhånden. Og så er det lidt spændende jo. Er du også enig med det øvrige panel? Jeg mente, at prins Henrik, han boede til leje ved Margrethe, men de var da sjældent enige. Jeg giver et firtal. Det var også et flot firtal. Og kagen er bagt af Tone Carlsen, som bor i København, men hvis mormor bor her i Kerteminde. Og så har vi en tilbage. Så er vi så nået til den sidste kage, og den hedder Prinsessens Lyst. Ikke Dronningens Lyst, fordi så var jeg begyndt at tænke igen, at der var lidt... Men i Prinsessens Lyst, det er en chokoladebund med lakrids. Så er det kirsebær cheese mousse i midten, toppet med flødeskum. Og så er der et mellemlag af astigelé og friske kirsebær. Det lyder godt nok lækker, synes I ikke da? Jeg kan se, at de ser meget koncentreret ud. I behøver ikke tale sammen endnu. Denne gang tror jeg, vi starter med dronningen og hører, hvad siger deres majestæt til den her? Helt igennem lækker. Skal den have point nu? Nej. Den smager rigtig, rigtig godt. Jeg har kun ros til års. Ja. Og hvad siger bagermesteren? Det er en dejlig kage. Bunden skulle lige have været bagt en lille bit smule mindre, men smager fantastisk. Skal vi se, om ministeren er færdig med at tygge det? Han ser lidt fortvivlet ud, men lad mig høre, hvad siger du til den? Til hvad? Nå ja, det kan vi selvfølgelig tage en lang snak om. Men til kagen, min ven. Til kagen. Jamen, jeg synes, Henrik sidste gang sagde noget om, den har fået 5 grader for mig. Det har det også op under min hat. Det er en flot pyntet kage, men lakrids og kage har ikke altid været det bedste, jeg ved. Godt. Og mens de lige får lov, så tager de lige en bid mere. Vi har lige Rikke afsted, men jeg kan selvfølgelig også godt lige notere de point. Så lad mig høre, hvad siger Henrik, hvad siger du til den? Det er et firtal. Og det blev et firtal, ja. Og hvad siger deres majestæt? Ja, må I lige høre, vi kan lave en lille konkurrence nu. Hvad tror I, majestaten siger? Er der nogen, der tør at sige noget andet? Der er en enkelt dernede, der siger 2. Ja, og 3. Godt. Det er lige før, jeg giver jer en præmie, hvis det lykkes. Men vi ser nu, hvad siger dronningen.
Jeg er nødt til at være ærlig, og jeg er nødt til at tække spæren, men min ærlige mening er et 4-tal. Yeah. Hvor vidste jeg det fra? Godt. Og så rosinen i pølseenden, eller hvad skal vi sige, Niels Peter, hvad siger du? Jeg vil også sige, ud fra det, jeg har sagt, så er jeg nødt til at sige et 3-tal. Et 3-tal. Og det noterer jeg lige her. Nummer 5, 4, 4, 3. Godt. Jamen så er vi jo egentlig nået så langt, at vi kan kåre vinderen af årets kirsebær-kagekonkurrence. Og hvis ellers jeg har regnet rigtigt, og Rikke har skrevet det rigtige ned, så er vinderen faktisk kage nummer 3. Og kage nummer 3, det var kirsebær-hyldeblomstkagen, som er lavet af Annette Øenslæger. Og jeg skal høre, om Annette er til stede. Tror jeg faktisk, hun er. Har jeg ret i det? Annette Øenslæger, er du til stede? Nej. Det var da selvfølgelig lidt ærgerligt. Ja, ved du hvad? Jeg tror lige, vi ringer til hende. 2 sekunder. Vi prøver lige Annette Øenslæger. Det er dig? Ja, men så er du på vej. Det er jo godt at høre. Jamen, der kommer hun jo. Ja, det er varmt. Velkommen til, Annette. Og stort tillykke. Der er en lille gave til dig, som vi går ned og henter ned i vores infobod, som er over fra vores lokale købmandsgård, som ligger herovre lige rundt hjørnet i Vestergade. Den synes jeg selvfølgelig, I skal besøge, hvis I får tid. Skal vi ikke lige høre lidt om kagen, Annette? Hvad har du af tanker bag den? Kage nummer 3. Den skulle repræsentere sommer, og så skulle det selvfølgelig være med kirsebær. Og så må det gerne være sådan nogle lidt ingredienser, man kunne finde også her. Altså, jeg kommer oprindeligt fra Kerteminde-området af. Og hyldeblomst, det synes jeg, det er sådan noget meget sommerligt for mig også. Og så kirsebærne, det hørte sig jo til. Så det var sådan ligesom hovedpunkterne. Og du har jo lyttet nu 2 gange på vores meget kompetente dommeres voteringer. Er der sådan noget af det, du har hørt dem sige, du sådan lige har bundfæstet sig hos dig? Nej, jeg synes egentlig, at de har sådan sagt meget af det, jeg selv har tænkt. Jeg havde selv nogle små sådan ting, hvor jeg tænkte, ah, det kunne jeg godt lige have tænkt mig, at det var lykkedes lidt anderledes. Men jeg blev alt i alt godt tilfreds. Okay. Så det var dejligt. De blev det også. Jamen, det er da rigtigt. Og jeg tænker lidt måske, har du ringet til dem inden, eller hvordan? Nå, det har du ikke. Okay. Skal vi ikke give alle vores kagefolk en stor hånd? Og ikke mindst en stor hånd og et stort tillykke til Annette Øenslæger. Tak for i år i forhold til kagekonkurrence. Vi ses i 2019.